Vi vil nu vise løsningen af den generelle andengradsligning, som lyder ax i anden plus bx plus c lige 0. Det første vi gør er at forkorte den med a, sådan så at det her x det kommer til at stå alene, fordi så bliver det nemmere at isolere x i sidste ende. Altså bliver det til x i anden plus b delt med a gange x plus c delt med a er lige 0. Vi kan nu se, at vi kan kvadratkvantitere, og derfor laver vi det om til en to-ledet størrelse, da det her det må være det faste led, og det her det er det dobbelte produkt. Altså bliver det så til x og plus, fordi der er et plus her, og så skal det så være sådan, at det her bliver til det dobbelte produkt, så det bliver altså til b delt med 2a anden er lige, og så er der det her led tilbage, det putter vi så over på den anden side, så vi trækker altså c delt med a fra, og så skal vi så også have kvadratet på andet led lagt til herover, så det bliver til b, eller plus b delt med a i anden. Vi kan nu se, vi skal nu regne den her parentes ud, så vi skriver det første op igen. Altså parentes start, x plus b delt i 2a, parentes slut i anden, er lige med, og 0, det kan vi bare trække fra, som at det gør det samme. Minus c divideret af a plus, og så for at regne den der parentes ud, så tager vi så at få kvadratet på tæller og nævner. Altså b i anden divideret i 4, fordi 2 i anden giver 4, a i anden. Det her kan vi så regne om til, da vi har nævnerne er det samme, så skal vi bare plus tællerne sammen. Så nævnerne er det samme, og minus 4ac plus b i anden er det samme som b i anden minus 4ac. Det er så her, vi lige skal stoppe op og tænke os om og kigge på vores brøker. I vores brøker her, så vil nævneren altid være positiv, fordi det står i anden, og det vil altid give en positiv tal. Hvis vi kigger vores tæller, så kan den både være negativ og positiv. Hvis den er negativ, så vil x tilhøre den tomme mængde. Og der vil derfor ikke være nogen løsning for vores x. Hvis den så er positiv, så kan vi netop gå videre til det næste skridt. Det næste skridt, vi så vil gøre, er at få fjernet vores potens her. Og det gør vi ved at tage kvadratmål på begge sider. Så det kommer til at hedde x plus b delt med 2a er lige med kvadratmål af vores brøk, som er det samme som at tage kvadratmål af tæller og nævneren. Så den vil hedde plus minus kvadratet af b i anden minus 4ac delt med kvadratet af 4a, som er 2a. Nu kan vi så rigtig nemt få isoleret vores x ved at trække b delt med 2a fra på begge sider. Så det hedder x er lige med plus minus kvadratet af b i anden minus 4ac delt med 2a. Og så trækker vi b delt med 2a fra, som er det samme som minus b plus minus kvadratet af b i anden minus 4a c delt med 2a, fordi vi har vores fællesnævner her. Altså lyder løsningen af den generelle andengradsligning således, at x er lige med minus b plus minus kvadratet af b i anden minus 4ac delt med 2.